Må jeg gerne tage, at jeg skulle alene? En dag, vi har glædet os til, siden i fredags, sådan omkring 22.30, da vi fandt ud af, at X-Factor-finalen var overstået, og at vinderne jo havde skrevet historie i X-Factor ved at være den første gruppe, der vandt. Og så er det jo en fornøjelse, at Anthony og Jasmin er her i dag. Velkommen til. Tak. Og tillykke. Tak, fordi du måtte komme. Ja, selvfølgelig. Tusind tak. Og stort tillykke. Tusind tak. Kan I sætte nogle ord på den der rejse, I har været igennem sådan? Skal vi ikke bare tage siden i fredags? Jo, lad os gøre det. Siden i fredags. Vi har bare været ekstatiske og så glade. Vi har virkelig nydt den her rejse. Og det var så slutningen på noget nyt, men også starten på noget andet. Og vi glæder os bare helt vildt meget til at komme i gang igen og lave noget super god musik sammen med John Shanks og så videre. Det er helt vildt. Ja, fordi det var jo en del af præmien, det her med at skulle lave musik med en rigtig anerkendt producer. Må man sige. Ja. Og det er sådan rent praktisk. Skal I så til USA, eller kommer han her? Vi skal til LA om en måneds tid nu. Ja, så inden for et 10 ugers forløb, så kommer der noget musik ud fra os. En EP. Ja. Som det så smart hedder. Ja. Fedt. Men apropos den her rejse, så startede den jo for mange, mange uger siden. Ja. Det gjorde den. Og der var I jo til noget audition som solister. Det var det. Kan man sige. Ja. Og hvordan gik det? Det gik ikke så godt. Jeg tror bare, jeg var rigtig nervøs. Mm. Så min stemme, den knækkede undervejs. 3 gange endda. men de var så søde, de gav mig en chance og sagde, at jeg er jo kun 15, og jeg skal nok udvikle mig. Så gik jeg videre til Superboot. Mm-hmm. Ja, og jeg havde heller ikke en særlig god audition. Der var det noget lidt knipseri, som ikke virkede. Og det var lidt kaos, men jeg fik også 2 jaer. De synes jeg havde en god stemme alligevel. Så jeg fik en chance til, og så røg vi videre til Superboot begge to. Hvor vi så derefter røg ud. Og hvad skete der så? Så ringede nogen fra produktionen og spurgte, om vi havde lyst til at komme til sådan en gruppeaudition hos Thomas. Ja, og så var vi så 10 solister der, og vi kom så ind enkeltvis. Vi havde gjort 2 sange klar, som vi var blevet bedt om, og så sang vi hver for sig. Og så begyndte han at sætte os sammen i forskellige kombinationer. Og så endte det med, at det blev mig og Jasmin og Liggety Split, som blev sat sammen. Mm-hmm. Så. Og det var jo faktisk en meget god konstellation, han så fandt. Er han den der meget hårde, kontante og ligefremme person, som man også ser det på tv? Altså, når kameraet er slukket, så er han virkelig venlig og imødekommende. Men det når vi arbejder, så kan han godt være lidt hård. Præcis. Men det er jo, fordi han ved det så meget. Og han vil have, at vi skal gøre det godt. Præcis. Så han er ærlig, og han siger sin mening. Hvis vi gør det dårligt, så gør vi det dårligt, og så må vi bare forbedre os. Præcis. Men sådan skal det også være i livet. Fordi hvis man lyver over for sangere og siger, jamen det lyder det godt. Det lyder godt, når det lyder lort, så bliver man jo ikke bedre. Nå. Så han kalder til at føle på, ikke? Ja, ja. Så vi kalder en spade for en spade, ja. når vi er professionelle. Yes. Er der ellers noget andet sladder, vi lige skal have med her til sidst? Jamen, har du noget at sige, Jasmin? Vi vil gerne sige, at vi er blevet. Vi er. Ja. Jeg ved ikke, om I ved det, men vi er blevet kærester. Officielt. Officielt. Nej. Yeah. Så må I gerne lave et, hvor I ser lidt cool ud. Lidt cool ud. Hvad skal vi gøre? Kast håndtegn, eller? Jeg kan ikke engang nogen. Det er bare den eneste, vi kender.